Nå, næste nummer. Det hedder Wrong Places. Jeg kan se, der er rigtig mange ansigter her, jeg kender, og mange jeg ikke kender. Og jeg har det sådan, jeg har nogle gange sådan noget med, jeg skal lige teste, hvor mange piger der er, og hvor mange drenge der er. Jeg håber, I er med på det her. Alle drengene, må jeg høre sige ruff, ruff? Små chihuahuas i huset, I can hear that. Små chihuahuas. I kan meget mere end det, lad mig høre sige ruff, ruff? Okay, labrador måske, men det er cool. Jeg elsker alligevel. Pigerne, må jeg høre sige au, Okay, små misse. Må jeg høre igen au, Ja tak, det var bare det jeg skulle høre. Jeg skal bare lige høre hvor mange der var og hvordan det lød. Jeg tror vi, det lige lidt drengene og pigerne. Jeg tror godt nok drengene de var lidt højere, fordi der er mange piger. Pigerne kan i virkeligheden godt råbe højt. Så en gang til piger. Au. Thank you. Men drenge i for sig. Anyway. Yes, boss. Bring it on. Må jeg lige høre det der igen? Yeah, I love it. Næste nummer. Wrong Places. Yeah. TV, yeah. She wanted to reach my best up. My brand new car, yeah. She kicked her heels like a woman, no idea the right. She's looking for love in wrong places, kissing up all the wrong places, putting her heart in small spaces, and she wants to be free. Baby girl, don't you find possible free roam? Hold on to me, stand still. Måske kender det her, men det her er virkelig for folk til ligesom at synge med. Vi skal hjælpe hinanden ligesom, ikke? I like the party to be here, but I like it to be there. Og jeg kan godt lide, at vi holder festen sammen. Så nu skal I hjælpe mig igen. Er det okay? Ja, nu får jeg sige Okay, a little tricky. Oh, ah, oh, ah, ah.
Hold kæft, hvor I seje, mand. I er ikke lige til at trække med, hva'? I er ikke lige til at vælge pinde, det kan jeg godt høre. Nå, men jo ellers lige tage tilbage til, hvor vi var. Så vi siger alle sammen, yeah, sig yeah, sig og så ved vi bare sidste gang. Det var en heller derovre. Ja, man. Helt sikkert.